Jeg hedder Anisha, og jeg har fødselsdag i dag, så det er den specielle video. Lad os bare sige, at det her det er den første video, jeg har lavet. Men det er det ikke. Men det er den bedste, der kommer til. Det kommer til. Slikstok, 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 slikstok. Undskyld dig lidt med det der. Nej. Som I kan se, så holder jeg den her bog i hånden. Den er fået til fødselsdag. Her er det lige nogle klistremærker. Ja. Vi kommer ikke til det, jeg har lavet nu. Endelig. Det her har jeg så lavet. Jeg er ikke helt færdig. Den her, den skal meget sort, og den her, den skal have lidt brun i sig. Ja, det er kæreste, tror jeg. Det er pigen og det er drenge. Så går vi videre. Plet. Klar til fest. I love pet. Jeg elsker plet. Det her, det er så plet. Plet er både pigenavn og drengenavn, tror jeg. Nå, men den hedder nu Plet. Den er ret nuttet. Og videre, så har jeg ikke lavet noget her. Jeg har ikke lavet noget her. Men jeg har lavet noget her. Ja, det er så Sara. Ja, hun er en meget dygtig jagthund. Men hun er stadigvæk tøj på, fordi hun vil spille sej. Hun er tøj på. Det er meget sødt. Så har jeg ikke lavet mere i den her. Men så kan I se her. Den her, den ligner meget. I kan nok ikke se det hele, men her. Det er den, jeg har forsøgt at lave. Den her. Ja. Så får den her jakke. Den er ikke gået i stykker heroppe, fordi man kan tage den her på. Ja, det der, det var bare brændeovnen, bare lige kunne sige. Dejlig varm. Blød. Nå godt. Ja, så har jeg fået de her gymnastiksko. Til stille telefon. Ikke til den her. Min mormors telefon. Nej. Det her, den er så fået min mormor. Den er meget glad for. Og det her kan man tegne. Der skal være doner, klistremærker og alt sådan noget. Ja, det er meget smart. Og så en mere glæde. La da da da. Afrikas stjerne. Jeg er god til at synge. Men I vil ikke høre mig synge en sang, jeg selv har lavet. Den er meget mærkelig. Ja, nu vær med at ringe. Ja, nu bare på færdig. Vær med i en spændende diamantjagt. Det er den, der man skal finde. Altså, hvis I selv har det. Og så har jeg også fået den her. Ja. Den er faktisk meget episk. Her kan der stå klistermærker og sådan noget. Det her, det følger med. Men det gjorde den her, det her og det her ikke. Det her, det har jeg ikke fået i fødselsdagsgave, men det har jeg fået i fødselsdagsgave. Ja. Det var meget dejligt. Og det der, den har jeg også fået i fødselsdagsgave. Ja, det var så min fødselsdagsgave. Nu over til mig. Mig og mig. Ja. Det her, det er så min hund Bamse. Kold. Læg dig. Hvad du nu vil. Du skal bare ikke gøre noget med den jakke. Den er helt ned, og den er mega. Læg sig. Han er ikke gammel. Han er kun... Ja, det er godt.
Nå. Hvis vi kan nå det, så kan vi se min far. Ja, nu skal vi til at stoppe, Anisha. Hvorfor? Hun bliver for lang. Tak for i dag. Jeg laver en nummer 2. I morgen. Den kommer i morgen. Så skynd jer at se min video. Og jeg håber bare, I giver den et like. Fordi jeg har ikke så mange likes. Jeg har kun 3 likes og 2 dislikes. Det er ikke så